Ja. Vi har en lille test her. Dr. Weiss skal se, om han kan håndtere sådan en gang Rumænien i Vejle. Og han er der, ja. Og jeg er så blevet sat til at filme, fordi det er nok lige det, jeg kan bruges til. Vi kan melde, at manden er på en stort set spritny 12'er gas. Og underlaget er alt fra vand og sten og mudder og is og andre gudsauer. Ja, starter godt. Peter, nu kørte du for hurtigt. Jeg skulle også kunne følge med, det var aftalen. Ja, nu bliver det sgu slemt her. Det kan man nok sige. Fuck, man, jeg er god i det. Vi skal ikke krigs på kameraet. Hvad har jeg gang i der? Vælg lidt, Peter. Øjeblik. Vi skal lige. Fuck dig. Læg kæft. Det var bedre. Fremragende mester. Kom nu. Ja, jeg tror det er en ommer. Så kan vi lige benytte lejligheden til at komme lidt længere heroppe. Sådan der! Det var bedre. Det er træning til... Han skal ud og køre i Grejsdalen dagen, han blev voksen nok til det. Så måske også lidt Romaniacs og Sigte. Ja. Jeg tror, jeg glemmer vist ikke med alt det is. Wow! Sådan der da! Og ringe telefonen skulle lige, så vi kom lidt bagud her. Ja, der er så kommet et stykke, manden. Hvad? Jeg tror sgu ikke rigtigt, at jeg giver længere, fordi der var jeg lige fanget i det lort her. Ja, jeg er rolig nu. Der er en, der har ringet et par gange, Peter. Det ved jeg ikke. Så holder den jo op med at filme. Hvad?
den i gang for satan. Sikkert er en bøvl. Ja, den gider. En meget stor sten. Kraft helvede. Det er meget nemmere, når man kun kører på et hjul. Det har vi også snakket om. Nej, hvor han sviner. Jeg tror, du har bestået testen, Peter. Nu må du godt komme ud i Grejsdalen og køre. Nu kan du lidt. Ja. Jeg vil lige have et vy hernede. Der er ikke meget at se her. Det er multur. Ja, for satan.